Lige meget hvor meget jeg gør sådan her, så har hans øjne sådan her, når han skal se latterlig ud, eller hvad han nu skal finde på. Og han kan få øjnene højere op, end nogen kan. Altså, det kan ikke lade sig gøre. Selvom jeg tror, jeg har trænet mine muskler i hen og sommeren, for ligesom at kunne åbne min øjne mere. Pludselig så lå der et manuskript, der hed Dirk. Hvordan laver man film om et menneske, som allerede i folks bevidsthed er så stor? Intet kan stanse mig! Nej, det kan jeg se. Ja, ligesom at lege med ilden. Det var det første, jeg tænkte på, yes, hvis det her er godt, så er jeg lykkelig. Det kan hvem som helst, vi laver en film om. Det er svært at gengive et geni. Vi vil jo gerne ramme ham. Det må bare ikke fejle. Det her, det er noget særligt, som selvfølgelig betyder meget for ikke bare mig selv, men også andre mennesker. Dirch Passer bliver 2 dage før sin 20-års fødselsdag optaget på de frederiksbergske teatres elevskole med ambitionen om at blive en seriøs karakterskuespiller. Men hans komiske talent overskygger hurtigt alt andet. Dirch Passer og Kjeld Petersen spiller første gang sammen i 1949. Men først i midten af 50'erne samler revykongen Stig Lommer de to og skaber kæmpe succesen Kjeld og Dirch Bros. Altså, jeg synes, at store tid er helt sikkert tiden Kjeld. Altså, der sker, der er noget ping-pong, som er ret fantastisk. Det var også noget, du ikke havde set før i Danmark. Det var crazy komik. Herman! Ja. Ham, der boede lige siden af skolen. Der har vi en Nansensgade. Der ligger skolen. Og der boede Herman. Der. Der. Nej. Der. Nikolaj Lars Rante skulle ligesom genskabe noget af det, som var den største komik, vi havde haft herhjemme. Det var en sindssygt stor angst omkring. Kunne de overhovedet det? Hold kæft, du var god. Nej, du var god. Nej, du var. Du var god. Hold kæft, du var. Nu må jeg insistere. Det var der. Det er rigtigt, du har ret. Det var mig, der var sjov. Jeg er sjov. Jeg er glad for, at du søger, Sikke. Tak. Lang pause. Jeg har skrevet den anden scene op. Den tredje har jeg ikke knækket nok. Den kan vi måske knække sammen. Det kunne altså være sjovt, for jeg tog til Pakistan og lavede tømmerflåden sådan op. Ja, men den der, du vil lige prøve at læse den. Den tror jeg altså... Nej, Nicolaj, du kan ikke læse noget nu, kan jeg sige. Du er så overfærdigt, du tænker kun på min iPhone 4. Nu læser jeg den, og så kommer jeg med de dessiner til dig omkring, hvordan du spiller sin rolle. Nicolaj blev valgt, fordi jeg synes, Nicolaj, han har det der funny bone. Er det ham der legemorderen fra en af dem? Den her, hvis ikke man holder den. Ja, det. Hvorfor ser du ondt, Søv? Nej, det er længe siden. Det er vel nok længe siden. Ikke siden. Er vi ud af skole. Det sjove er med alle de her sketches, der er rigtig mange, der er med i filmen, som er skrevet af min far. Jeg kan huske Nikolaj, da han var sådan en lille en her. Og har så ikke set ham siden. Jeg har jo ikke set ham i 30 år eller sådan noget. Hoppegyngen, den var i Cirkusrevyen 74, og jeg har fået at vide, at den er skrevet på udgangspunkt af mig, fordi at jeg var lige blevet født der i 73, og havde en hoppegyngen, som jeg var meget begejstret for. Så jeg tror, den startede der. Jeg ved da godt, hvordan man får det lille barn derinde.
Men jeg kan ikke forstå, hvordan at de får storken ind bagefter. Sparke og skrive sit navn på væggen. Martin Buch spiller min far. Altså, han spiller Preben Kaas. Og han havde det meget svært, tror jeg. Han havde det underligt, at jeg skulle spille min far. Ikke? Kan vi få ham ind, eller hvad? Det skal virkelig være sjovt, Preben, altså. Så slår han helt. Når han ligesom skød den af på gangen, så var han meget opmærksom på, hvordan min reaktion var. I er så glad for min nye lille bror! Altså, hvis det ikke bliver sjovt, så er du en død mand, Preben. Det kommer til, at vi ikke stod på mig. Habba, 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 habba. Han afprøvede jo også alle sine vittigheder og gakkede ting. De blev jo først afprøvet på familien for at se, om der overhovedet var hold i noget af det. Og han blev jo simpelthen så skuffet fuldstændig, ligesom... De er 7 år, når vi bare ikke synes, tingene var sjove. Jeg tror, jeg har læst et eller andet sted, at han ikke var sjov privat. Jeg har ikke gået fad at bevare sig, altså, hvis han skal være så... Det er sjov i 24 timer, men han kunne altså være det. Nej, er du her? Jeg kommer ind til dig. Han var altså utrolig charmerende, og han var også... smuk, synes jeg, dengang, ikke? Han var 32, og jeg var 17-18 år, ikke? Han var ret god til det med piger. Og de, altså, de var vilde med ham. Fordi han var sådan ligesom en stor, beefy fyr, der ligesom havde noget meget, meget sårbart og var ærlig omkring det. De spørger stille om over. Om jeg ikke gerne vil spille en sketsrede Babs & Nute. Jeg fik den rolle, fordi jeg havde større bryster end de andre. Jeg kan godt forstå, at han faldt for Julie. Hun var en flot pige dengang. Det begyndte med, at om han ikke skulle køre mig hjem. Og så sagde jeg, ja, tak. Og så kørte vi over Uderslev Mose. Og spurgte, om vi ikke skulle gå en tur. Og så gik vi rundt og holdt hinanden i hånden. Og så kørte han mig hjem. Det var meget romantisk. Babs & Nutte, den beskriver vel meget godt forholdet. Hæmte. Jeg ved, at Kjeld og Dirk giver dem det, de kommer efter. Altså, der sidder 3 mand på en flåde. Du siger, at der sad 4. Jamen, mens du har stået og vrøvlet, så er den ene mand faldet vandet og blevet 1 af en haj. Altså. Det kan du så godt have fortalt mig, synes jeg. Nej, det er jo netop det, der er det morsomme, ikke? Det er jo netop det, der er overraskelsen. Overraskelsesmomentet, det er en af grundpillerne i fortællekunsten. Jeg tror, det vil blive et værre pælarbejde, det her, du. Dirk siger selv senere i sit liv, at det gik 2 veje, man vidste aldrig, hvem der havde bolden. Men det vil jeg absolut ikke give dem ret i. Altså, det er jo meget vildt, når de sådan... Altså, fordi Kjeld er jo den, der snakker mest. Det er jo ham, der har alle replikkerne. Det er jo ham, der hele tiden er på, og det er jo ham, der hele tiden presser Dirk. Og Dirk, der hele tiden piller ham ned, eller ikke anerkender det, han siger. Der sidder 4 mand på en flåde! Du tænkte, der sad 3. Den ene var faldet vand og blev 1 af en haj. Der sidder 4! Ja, det er Kjeld. Nej, jeg står inde på ABC-revyen. Ja, jeg ved godt, jeg har forud for min tid. Det har jeg altid været. Ja, jeg skulle for moderne til den her verden. Hvad? 55, siger du? 55? Jeg kun står inde i telefonen. Han er den eneste, der har mobiltelefonen. Kjeld, hvad er det? Det er en iPhone 4. De bekræftede hinanden afsindelig godt. Så jeg tror, det var på scenen, var en befrielse af Kjeld at læne sig op af. Når man
kom ud på Saga-studierne. Hvis han havde et møde på kontor om et eller andet, så spurgte han altså, om han ikke kunne komme så tæt på døren som muligt med sin bil. Fordi så kunne han lige træde af bilen og lige hoppe ind på kontoret og tage imod og lige komme ud af. Fordi han ville vise det, hvis han mødte nogen på vejen ud til bilen, som spurgte ham om et eller andet, hvilket altid skete. Så sagde han ja. Han arbejdede, hvis man kan kalde det arbejde, hele tiden altså. Han kunne aldrig sige nej. Han kunne ikke sige nej til noget. De koner og kærester, han har haft, har prøvet at tale ham fra absolut at skulle medvirke og sige ja til alt. Han løb frem og tilbage på fra ABC-teater til Amin Nyteater. Stilom havde meget smart fundet ud af en mindre rolle i et stykke. Så kunne han lige nå at spille også på ABC-teater. Han har arbejdet altså mere end almindelige mennesker gør på en livstid gang 19. Han har virkelig slidt sig selv op. Han har leveret 200% hver gang. 362 første gang. Værsgo. Undskyld, det er da ikke noget, du mener alvorligt, det her, vel? Jo, jeg vil spille mus og mens de. Men du har tre forestillinger om dagen, og så er der alle filmene. Han ville også rigtig gerne lave seriøse roller. Han spiller i Mus og Mænd, som er et stykke af Steinbeck. Dirk, han spiller Lenny, som er lidt evnesvag. Altså mentalt handicappet person. Værsgo. Nu kan jeg godt se det. Lige derovre. Jeg ved, at det var en kæmpe falliterklæring og en stor sorg for ham omkring Mus og Mænd. For han prøvede virkelig. Alle sagde, at han var virkelig, virkelig god, indtil der kom publikum på. Ikke? Man er ligesom præ-pulimuttet ind i hovedet til, nu kommer Dirk, haha, nu skal vi grine. Se ringene i vandet. Se, hvad jeg har lavet, George. Den var så hård, så Dirk, han brød sammen. Han sad og græd, og Ove sad og holdt ham, og så brød sammen. Han sad og tude i 10 minutter, uden at kunne synge sin replik. Det er helvede. Tak. Og tak. Han ville også rigtig gerne lave seriøse roller. Men at være utrystelig grædet i 10 minutter. Holy fuck, på scenen. Det der med, at jeg skulle være seriøs og spille seriøse roller, det kan der godt være. Men jeg tror nu ikke så meget på det selv, fordi at jeg er virkelig seriøs i alt, hvad jeg laver på scenen som morsom mand. Det, jeg godt kan lide ved Dirk også, det er, ligesom, at han erkender på et tidspunkt, er der sjovt, mand. Han kan godt lide det. Han kan godt lide at lave revy. Det er det, han er. Hør. I stedet for at gå og skamme sig over, man er alle de ting, man ikke er, men som man virkelig faktisk godt fascinerer sig af, men som man ikke er, så må man også kende det på et eller andet tidspunkt og sige, hvad er det, jeg lyver fra, eller hvad er det, jeg prøver at lyve over for, ikke? Han er, hvad han er. Han er en popdreng. Jeg tror, at jeg skal være tro mod det område, som jeg repræsenterer. Der er ingen, der har dit talent. Ingen. Du er komiker, Dirk. Folk vil dø for at kunne det, du kan. Jeg mener, Skuespillerforbundet, det har vel 700-800 medlemmer. Der er så mange, der er gode til det andet. Så jeg kan ikke rigtig se, hvorfor jeg skulle blande mig. Altså, jo mere jeg har dyrket med alt, så tror jeg, at det, der gør ham unik, som folk også meget lægger vægt på, når de snakker om Dirk, det er sårbarhed og hudløshed. Og det er jo ikke det første, man tænker på, at mennesker, der står sig, for det meste af sit liv går sådan her. Der var en brist i ham, som gjorde, at han havde den her konfliktskyhed, der gjorde, at han bare lavede den der la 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 la.
Han havde nærmest en angst for at åbne sig i sådan nogle situationer. Han lukkede sig inde, ikke? Og da det begyndte at gå galt, der forsvandt han jo bare. Og han kunne finde på at forsvinde i flere dage. Og jeg har da siddet mange aftener og nætter og kigget ud på den der stille villavej. Og hver gang jeg så billygter, og så fløj jeg ned i køkkenet. Så nu kommer far. Og min mor, hun vidste godt, det gjorde han ikke. Og hun skulle prøve det at sidde og berolige mig, og jamen, han kommer snart. Og i bagspejlet, og hvis jeg husker efter, så kan jeg jo godt huske den sorg, der var i hendes øjne, over at hun blev ved med at blive nødt til at sidde og fortælle den her lille pige, at jamen, han kommer lige om lidt, og hun anede ikke, hvornår han kom. Det kunne være, han kom om 10 minutter. Det kunne også være, han først kom om 4 dage. Men så når han kom tilbage, så var det tit, så lød han som ingenting. At der så var alt, som det hele tiden havde været. Fine. Hold nu op. Du er den kæft, hvad du siger. Når han var der, så var han simpelthen den tryggeste havn, man kunne være i. Jamen er det ikke? Da. Kjell Petersen. Dirk Hartvig passer. Kjeld, de kunne tage nogle ture i gamle dage. De gik ind på drop-in. Og det kan da godt være, at de blev fulde og opførte sig fjollet og sådan noget. Men så var det i hvert fald efter teatertid. Han havde nogle år i sit liv, hvor han rigtig godt kunne lide en whisky. Men du så aldrig nogensinde min far møde fuld op til en filmprøve, fuld op på et teater. Aldrig nogensinde. Det sejlede rundt for Kjell. Altså, det gjorde det virkelig. Og han drak bare, altså, der er han kampdrak, ikke? Der sker jo det, at Kjell gennem sin destruktive druk og sin tilværelse, ligesom ikke dukker op på teateret. Stykket hed En dag med herr Petersen, og hvis herr Petersen aldrig er til stede, så erstattede de det med En dag med herr Larsen, og så spillede pludselig Larsen. Ja. Det er logisk, ikke? Så alle skuespillerne skrev under på, at whatever Stig gjorde med Kjell, fyrede ham, hvad han måtte gøre med ham, så var de bag ham. Jeg havde sikkert også skrevet under, hvis det havde været mig. Så sker det, at Kjell og Dirk, de ikke snakker sammen om 3 år. Det var ikke bare et venskab, de var en del af hinanden. De havde meget svært ved at undvære hinanden. Det betyder meget, meget for Dirk, og han går meget, meget ned på det her. Om forladelse? Det var der sgu længe om. Ja, jeg skulle lige ødelægge min karriere først. Nå, var det det hele? Og et forhold. Nå, var det det hele? Det tror jeg. Du ved godt, at du skulle have lavet Muser Mænd sammen med mig, ikke? Mig som den kloge, og dig som den lettere tilbagestående. Så på et tidspunkt, så siger han undskyld til Kjell, og de hugger sammen igen. Er den plads taget? Nej, ikke så vidt, jeg ved. Sæt den bare. Tak. Der var de jo lige så tæt sammen, Kjell og Dirk, som de var i deres glade dage, hvor de så hinanden hele døgnet rundt, ikke? Sofascenen. Altså, det er jo dem, der har fundet på den. Det er deres fortjeneste. Det er dem, der har... Vi havde en scene, der ikke fungerede, og så siger de, Martin, kom lige over i studiet ude på Nordisk og siger, vi skal lige vise dig noget, vi har fundet på. En lille en. Ja, tak. Så er der flaskepost. Da de hugger op igen, og de lærer deres reunion, så dør Kjell. De sidste 3 uger, tror jeg, det var, der var vi på turné. Dirk kørte i sin bil, og jeg var med, og Kjell han sad bag i. Kjell! Kom nu her! Er du okay? Ja. Og
og Keller drak noget, men jeg kan ikke huske, at det var så slemt. Og når han var syg eller træt, altså, så troede vi måske mere, end det var tilfældet, at han havde drukket, ikke? Men det viste sig jo, at det var hans hjerte, ikke? Der ikke havde kunne holde til det. Han mistede en del af sig selv, da Kjeld han døde. Jeg sidder i Kjelds og min garderobe og skriver dette. Min hånd ryster. Jeg kan slet ikke fatte, at alt er forbi. Det var et chok for min far. Han stod pludselig der i sådan et tomrum. Jeg kan slet ikke udtrykke, hvor meget jeg kommer til at savne ham. Såvel på scenen, hvor han har lært mig så meget. Som privat, hvor hans menneskelighed, klogskab, lune, temperament og venskab igennem 13 år har gjort mig rig. Nej, han var lamslået, altså han var knust, ikke? Han går ikke på scenen i 5 år, og han føler ligesom ikke nogen årsag til det. Han sagde også et eller andet sted, skrev han selv, at han havde ingen idéer mere. Altså han havde ikke... Det var sådan, han var tom for lyst og fuldstændig idéforladt. I de 5 år, han ikke var på scenen efter Kjelds død, der var det et kæmpe rush for ham at komme tilbage. I aften vendte vores største revykunstner tilbage. Han er sit eget nummer. Sit eget show, sit eget orkester og sin egen akrobatiske ballet. Aften er og bliver hjemme, altså. Ja. Der er vi stod jo sammen med ham, lige da de gik af scenen efter, jeg tror, de havde lavet første nummer. Sammen, og så det de kom ud i Sofitten, som det hedder. Så havde de bare, så han kigget på hende, og så havde han været fuldstændig helt omkørt. Så blev hendes rygte ramponeret, lørdag aften klokken 10. Alle mine små veninder, spørg i dag med røde kinder. Han havde ligesom, han mærkede et rush, som han bare ikke havde haft længe. Og det fortæller bare, at man, det mennesket virkelig var født til det, og han virkelig elskede at give folk det der, ikke? Hvem har kusinen gældør, lille Anne-Marie? Den sol og den stjerne, den storm, den stille, den eksistensberettigelse og den succes, den passer af hjemme, og det er cirkusrevyen også. Mig? Syg? Næh, jeg har det da glimrende. Der er sgu ikke noget i vejen med mig. Herregud, fordi jeg faldt om på scenen og måtte gå ud og sunde mig. Det kan der ske for enhver. Jørgen og jeg, vi skulle nemlig til Rom. Så Dirk og Bente kørte os i lufthavnen den 1. september. Og sagde god rejse. Da Bente og min far ikke var kommet hjem, da klokken den var 11. Og han skulle have været hjemme fra teateret ved en 9:30-tiden. Så jeg tænkte, det kunne måske være, at han lige var smuttet ind forbi Rigshospitalet til et check-up efter arbejde. Så jeg ringede ind til Rigshospitalet. Da vi så kom tilbage til hotellet,
Så siger de på hotellet, at der ligger en telefonbesked til mig. Og den her kære overlæge, hvad fanden skulle man gøre? Hvad skulle manden gøre? Så han sagde ganske kort til mig, at han var meget ked af, at han måtte meddele mig, at min far var afgået ved døden for 2 timer siden. Og det var bare sådan. Fordi at lige i det splitsekund, der vidste jeg godt, at hele min verden var faldet sammen. Jeg tror ikke rigtigt, at jeg fattede det rigtigt, men jeg kan altid huske, at vi gik ud i Roms gader. Jeg tror, vi gik det meste af natten. Hvis du dør som 54-årig, så har du levet hårdt. Og så er det ikke bare spruten, så er det bare din livsstil, der har været fucked up. Og det har det sgu været lidt for den kære her, Dirk Hartvig Passer. Lille frøken himmelblå, sæt din skæve hat på skrå. Og spring ud med blomster på, spadulje duppen duppen dag. Blomster på min skæve hat, altså undskyld. Alt for lat. Det er det rene brøvl og pjat. Spadulje duppen duppen dag. Jeg har gjort, hvad jeg kunne. Synes jeg virkelig. Jeg har i hvert fald forsøgt alt, hvad jeg kunne. Lille frøken himmelblå, kig til værs, hør lærken slå. Gak du ud, gør lige så. Spadulje duppen duppen dag. Hat på skrå, lærkesang. Mens vi er så godt i gang. Hvad så med kærlighed? Der skal jeg ikke give dig besked. Noget af det fedeste ved den her proces, det har været at arbejde sammen med Lars Rante, som spiller Kjeld Petersen. Altså den der kontakt, som Kjeld og Dirk har, den tror jeg rent faktisk helt ærligt at lykkes med mig og Lars. Hvad skal han? Kurere dig! Og hvem er så den doktor? Jeg er den gæld, så kom til mig. Spadulja dum dum dag. Det var rigtig sjovt at være ude på sættet, og jeg kan huske min datter og jeg, vi kommer ind gennem døren, og så spotter jeg Nikolaj, der sidder nede for enden i det rigtige Kjeld og Dirk outfit. Jeg tænkte bare, fuck. Det var simpelthen min far, der sad nede for enden. Og så gik jeg ud til Josefine, og så sagde jeg, det er det ikke lidt underligt, at nogen ligesom skal prøve at lave et billede på din far. Og så sagde hun, i min verden, jeg tog det som noget af det smukkeste, jeg længere hører, at hun sagde, at det er lige præcis det, det ikke er. Og så sagde hun, at det bare sådan, at han har den, ikke? Det var virkelig fedt at opleve. Det var næsten for meget det gode. Jeg kan se, at det bedre kan lide dig. Doktor, hvad vil de råde mig til? Vær nu sød og rar. Din skæve hals på sko, lille frøken himmelblå, og spring ud med blomster på. Spadulje-dum-dum. Okay, jeg henter hatten. Vi piller barnet af den, og sætter blomster i den. Og fløjter som musikken. Så må vi fædre med den. Som musen sagde til katten. Spadulje-dum-dum.